Fra 2 vinkler. Ja. Du kan se dig selv på. Damt. Han sidder hårdt. Jeg tænkte ligesom, at vi kunne... Jeg vil godt... For at være ærlig, så er det ikke... Jeg kan ikke helt forstå det endnu. Tankemæssigt, altså, det har ikke handlet om særlig meget andet end forberedelse til det her det sidste år. Fede venskaber, der opstår gennem at gøre nogle vilde ting sammen. Et hårdt og spændende eventyr, også krævende, og jeg forventer som sagt mange gange, at vi får nogle røvfulde, men at vi kommer igennem det som et hold. Ja, det har været et vildt år. Det har det. Det har været et vildt år. I morgen, når vi kører afsted på snescooteren, så tror jeg da også, der kommer til at rumstere i en. Min. Jeg laver depression and Du laver depression. Dagene. Fordi vi har kommet rett fra sivilisasjonen, vi har tunge pulker, og det er oppoverbakke, og det er begynnelsesnaturen. Vi ikke går på oss noe belastningsskader eller noe sånt, men kanskje, vet ikke. Vi får se hvordan det går i morgen med transporten og alt sånt, så vi tar det som det kommer. Det er super. Det er vi nødt til. Ja. Du var lidt tidlig hjemme i går, så gik det galt. Hvad der gik galt? Holdt den ikke den der med... Nej, hun svarede ikke. Men til gengæld så lukker der en ny... Så havde Astrid ret. Det er fint, du skal jo også have noget. Hold on. You might wonder who that lady is. Altså min rolle på ekspeditionen er, at jeg er læge, og så har jeg ansvaret for vores fælles førstehjælp, og også den personlige førstehjælp, som alle deltagerne har med enkeltvis. Lægeting. Hvad er det mest almindelige spørgsmål, du får i løbet af turen? Sådan en lægefaglig vurdering, hvis du nu klør det om bag i. Er det svamp? Det kender du godt. Er det svamp, eller hvad? Og hvordan skal jeg håndtere det? Altså, hvad er sådan helt oprigtigt? Jamen, Christian skal smøre det. du skal holde det rent, og så skal du smøre det med Brentacort. Okay, det er bare... Og det bedste er, hvis det er Christian, der smører det. Ja. Så, og den kan jo flyve forskellige steder. Den ene del er alt sådan noget forskellige bandager og plaster og ting til at sy. Det er for eksempel sutursættet her. Brækker et eller andet tensoplast, mere plaster. The real stuff. Medicin til smerter, maven og allergi, kuldeastma, cremer til blandt andet svamp eller antibiotika. Så det tror jeg egentlig er sådan. Og så er der lidt beroligende og lidt forskellige andre sager, hvis det kommer så vidt. Ja. And now we can move on. Så behøver man ikke ligge og snakke bagefter, fordi der er ikke nogen... Det er jo nærmest i lufthavnen, at husk at lægge en visitkart inde nu. Jeg er ikke på posen her.
Jeg blev lynhurtigt enig med sig selv om, at det var som ikke det værd. Kan du en kage? Kan så hoppe dernede med dig lige. Godt dog. Nå. Se hvor mye energi det blir. Først må jeg finne skistaven. Og jeg sidder og tænker, shit. Hvad fanden er det her? Så også jeg har et godt nok hold bag mig til, at jeg trygt ville kunne linde mig ind i det. Og jeg ved, at jeg kommer til at give noget til holdet, så, og jeg ved, at jeg kommer til at få igen. Vi kører stadigvæk. Det siger vi kører stadigvæk. Ja, vi ved, hvordan have til klokken 10 i aften. Der er fandme lang tid til klokken 10. Især hvis det fortsætter i det tempo her. Vinkel her. Nu har jeg jo både uniform og rifle og alt muligt andet. Altså jeg har rimelig meget følelserne ude på tøjet, og føler mig egentlig rimelig nervøs også og spændt på at starte. Men jeg ved også, når jeg kommer ud og bare er ude på fjeldet og er derude, så slapper jeg fuldstændig af. Det tager så nogle ting, at man udfordrer sig selv og kommer ud over nogle grænser. Lige meget hvor meget jeg har trænet til det her, så når man jo nogle grænser, når vi kommer afsted i det vejr og det setup her. Og der vil jeg jo tænke tilbage på, hvor meget jeg har trænet og offret for at være her nu. På en lang dag. Henriks fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, som han ønskede sig jo. Med dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler han, hvor er han glad.
klar for himlen og sushi. What a view! Det er jo sindssygt det der. Ja, det er fandme fint det der. Hold da kæft. Derude. Der er kun vand, men også noget utroligt. Men jeg vil sige, at min motivation er gruppen også. Der mener dem, jeg er på Svalbard sammen med, men også alle dem, som har støttet mig hjemme i Danmark. Ligesom. Det går bagland. De har støttet mig ekstremt meget. Så, Det er vigtigt. Det tror jeg jo lidt af det. Tror du ikke? jeg synes, det er fint. Jeg tror det er meget dækket her. Det var 7 gode minutter. Godt arbejde. Lige måde. Klar for at tage hjem? Jeg er klar for at se ham. Ja, okay.